Hej og velkommen til Bag Stregen, der i dag er kommet på Copenhagen Comics, og det er efter sigende Danmarks største festival, eller tegneseriefestival. Og det må man virkelig sige, der er sindssygt lang kø udenfor, men det lykkedes mig at komme ind, og jeg har fundet en tegneserieskaber, som I har hørt fra før, men jeg har jo ikke haft ham på video. Så det er egentlig lidt det, der er planen her, at vi snakker med et par gæster forhåbentlig her på Copenhagen Comics. Vi starter med en dansker, og han en legende. En legende. Her sidder han der på den anden side af kameraet og begynder at kæfte op igen. Men ja, en legende. Han har været i miljøet i mange år. Han har været meget populær på Bag Stregen, vil jeg sige. Men jeg vil overlade det til ham selv, at lige at introducere sig selv og sin nye bog. Ja. Simon. Yes. Så er vi her igen. Ja, vi er her igen. Der er tegneseriefestival. Ja. Sidste gang vi snakkede, det var på Nørre Bronx, inde i Korsgadehallen på Nørrebro. Ja. Og nu sidder vi i Valby. Yep. Copenhagen Comics er flyttet. Det er nu i en idrætshal. Det er ganske populært jo med alt muligt. Ja. Og det er det også her i år. Men sidste gang vi snakkede, der var du i gang med en bog. Og nu er den bog ude. Ja, mand! Tillykke. Ja, mange tak. Ja. Skolen for livet. Den pitch, som jeg giver til folk, når de kommer forbi standen, det er ganske kort, at det er historien om at være skolelærer. Og jeg tænker, at der er en ret bred målgruppe, fordi at vi har alle sammen gået i skole. Og vi har alle sammen skolelærere, som vi husker, på godt eller ondt. Det er ikke en nostalgihistorie om skole i gamle dage. Det handler om ungdomsskoler i Danmark i dag, og hvordan det ser ud, når man underviser unge fra ca. 18 til 20. I mange tilfælde unge, som har forskellige sociale udfordringer, som man kalder det. Altså unge, som egentlig hellere vil ryge hash og sidde og stene, end at de vil lære noget, groft sagt. Seriøst, vil de ikke lære noget? De vil gerne lære noget, men jeg skal ærligt indrømme, at jeg havde svært ved at fange dem nogle gange. Jeg har jo arbejdet på en københavnsk ungdomsskole, og har prøvet rigtig mange ting for at fange mine elever. Noget som virkede, det var at bruge Marjane Satrapis Persepolis som materiale. Filmen for eksempel, som jeg viste, den fungerede udmærket, fordi at den handler om at være fanget imellem to kulturer, som mange af eleverne er. Og så altså det socialrealistiske, det virkede i mange tilfælde. Filmen Submarino, den danske, meget barske socialrealistiske film, som jeg brugte nogle gange. Jeg kan huske, der var en elev i klassen, som sagde til mig, undskyld Simon, må jeg godt gå ud, fordi at den der film kommer for tæt på mit eget liv. Okay. Så, ja, jeg prøvede både eventyr og tegneserier og science fiction og fantasy. Men altså, hvis man kommer fra et hjem, hvor man ikke læser, så det var ofte meget svært at give eleverne oprigtig læselyst. Jeg prøvede at kæmpe imod med det her med, at danskundervisningen skulle bare være for at forberede dem til eksamen. Da jeg startede med at arbejde der, så tænkte jeg naivt, at jeg vil prøve at skabe læselyst. Jeg vil ikke bare sige, eksamen, bla bla, det her skal I kunne for at bestå eksamen. Så jeg kæmpede kampen, men det var ikke altid, at i nogle tilfælde lykkedes det, men langt fra alle. Ja. Men i bogen, som så handler om Simon, og ikke er dig Simon, men har nogle af dine erfaringer sikkert, der kommer han ind som ny lærer på det, der hedder FGU, forberedende grunduddannelse. Ja. Og det er jo
en ungdomsuddannelse, som, ja, hvad skal man kalde det, de udfordrede børn eller unge er kommet ind på, fordi det er jo ikke børn. Nu prøver jeg lige, du holder bogen så fint op her, vi lige zoomer lidt ind på den. Ja. Det er det en erfaring, du har gjort dig med den type elever, eller kommer dine erfaringer fra et andet sted? Nu skal man selvfølgelig ikke skære dem alle sammen over en kam, men min inspiration for bogen er meget fra mit arbejde. Og man kan sige, at min fortælling er ikke altid politisk korrekt, fordi at altså min fortælling er meget kritisk over for unge indvandrere, som vores system ikke unge indvandrere, som vores system ikke formår at fange, og som vores system måske i virkeligheden bare mishandler, fordi at der bliver jo skåret i deres ydelse, og det var ikke, systemet var endnu ikke indført, da jeg var der, men senere så på den her FGU-uddannelse, som jeg forstår det, så er der indført et system, hvor at eleverne bliver trukket i ydelse, hvis de kommer for sent til undervisningen. Og det er jo både det er masser af pisk, men guleroden, jeg er ikke engang sikker på, at eleverne kan forestille sig, hvad er guleroden her. De ser måske kun pisken. Så man kan forestille sig, at det var ofte svært at arbejde der. Men jeg lærte jo meget. Jeg lærte jo mange faglige kompetencer og sociale kompetencer. Jeg lærte meget om klasserumsledelse og konflikthåndtering, altså hvordan man taler konflikter ned i stedet for at tale dem op. Ja. Og i forhold til både nu de ting, du lige har sagt, og så det, du sagde tidligere med, at du prøvede at bruge tegneserier i din undervisning, hvilket Simon her også gør. Hvad var dine oplevelser så? Hvordan tog de imod det? Temmelig godt, fordi at der er en sprogbarriere, hvor at mange af eleverne har ikke dansk kundskab. De har ikke dansk kundskaber på et niveau, hvor de kan analysere Herman Bang og Karen Blixen og Jan Sonnergaard, på trods af, at det er jo det materiale, som de får, og så skal de analysere. I den her historie af Herman Bang kan du se, at den åbne blomst, det er et symbol på en vagina og sådan noget, og det er bare sådan, det går hen over hovedet på dem. Det er fremmed for dem. Men tegneserier er selvfølgelig et rigtig godt redskab til at overvinde sprogbarriere. Fordi selvom man måske har ikke så gode danskkundskaber, så kan man jo se, okay, tegningerne fortæller mig, hvad det her er, og det kan jeg afkode. Så det var selvfølgelig noget, jeg... Ikke at det var 100% det, jeg brugte, men det var selvfølgelig noget, jeg afprøvede. Ja. Har du afprøvet skolen for livet på dine egne elever i dag? Jeg har elever, som stalker mig. De har ikke selv sådan midler til at købe tegneserier, kan man sige, måske heldigvis. Men altså mine elever har jo fundet ud af, at hvis de googler mit navn, så kan de finde mange eksempler på, hvad jeg har lavet. Og det er sådan lidt... altså jeg siger til dem, hvad I finder på internettet, og det står altså for jeres eget ansvar, fordi det er ikke mig, som siger, at I skal klikke på det der. Så ja. Så de har jo set lidt af hvert, og det kunne være interessant at bruge den her. Men jeg tror ikke, at på den skole, hvor jeg arbejder nu, der tror jeg ikke, at det her materiale vil være... Jeg ved ikke, om det vil blive godkendt, fordi jeg arbejder på en international skole, som har andre, som kører et lidt anderledes system end dansk folkeskole. Og det er ikke velset at have materiale med vold og sex og bandeord. Så det er en dejlig skole at arbejde på. Men der er nogle begrænsninger. Ja, det er sådan lidt andet system end dansk folkeskole. Ja.
Men selv i dansk folkeskole, jo, der er måske begrænsninger i forhold til sex og vold og bandeord og så videre, men der er stadigvæk en del mere, end man lige tror. Føler jeg i hvert fald fra min egen privatsfære. Noget meget interessant, jeg har opdaget i forskellen imellem de to skoleverdener, det er, hvordan at i danskundervisningen i danske folkeskoler eller gymnasier, så tager man for eksempel lige en novelle, som handler om incest i en familie, eller det handler om alt muligt misbrug af børn eller et eller andet. Og det analyserer man, og man taler om man taler om teksten. Men for den skole, hvor jeg arbejder nu, det ville være meget mærkeligt, meget grænseoverskridende, hvis eleverne skulle analysere en eller anden socialrealistisk novelle om misbrug af børn. Ja. Og det tager man måske lidt for givet til daglig, at vi har så meget frihed til, at vi har ikke så meget berøringsangst for hvad vi læser og hvad vi ser i Danmark. Ja. Og det skal vi jo være glade for. Ja, det tror jeg, du har ret i. Men så netop i forhold til den her bog, nu har du lavet den handler om skolelivet, eller skolelivet som underviser mere end de her elever, der er. Men der kommer et meget interessant forhold mellem Simon og en af hans elever. Og der vil jo altid være, nu afslører jeg jo så lidt om mig selv også her, at jeg er også underviser. Og der er ofte nogen, man får et andet form for forhold til. Ja, så hvad er det, du vil udforske med det forhold? Jamen, det må være pigen Faus, som du mener, i historien. Det er en elev, som hvor Simon, fortælleren, hvor han ligesom ser, at hun er motiveret, hun er fremme i skoene, og hun er færdig med opgaven før de andre. Og Simon taler med hende om undervisningsmateriale, og hun virker skarp, og frem for alt, hun virker motiveret. Så det er så den del af historien, hvor hovedpersonen så prøver at hjælpe, støtte hende, men som jeg talte om tidligere, nogle gange så kan systemet ikke opfange dem alle sammen. Og nej, nu skal jeg ikke afsløre for meget, men det er det, hvor nogle gange så møder man en, hvor man bare tænker, nu har vi fået lidt selskab herovre. Ja. Det er jo det, der er det dejlige ved at optage på en festival, at der er mennesker her. Ja. Skal vi se, hvem vi har fået selskab af? Der er nogle regler i forhold til det, og tilladelser. Nej, man må ikke filme? Okay. Nej, det er jo det. Nej. Men nogle gange så møder nogle elever, hvor man tænker, jeg kan nå ham her, eller jeg kan nå hende her. Jeg har oplevet for eksempel en elev, som blev interesseret i at skrive selv, og hun begyndte at skrive sådan en varulve-romancehistorie på engelsk, og som jeg sådan gav hende løbende feedback på, og det er de der tilfælde, hvor man føler, at det er det hele værd, fordi at man fangede hende og skabte den der lyst til at skrive og lyst til at læse. Ja, og det er igen uden at sige alt for meget, afsløre alt for meget om, hvordan bogen ender og så videre. Men jeg synes, det er en interessant, jeg hader at bruge ordet rejse, men en interessant udvikling måske i stedet for en interessant. Altså man føler virkelig, at Simon både som person og måske i særdeleshed som underviser vokser rigtig meget i løbet af den her fortælling. Ja. Det er en dannelsesrejse, hvor man det var det rigtige ord der. Hvor man i starten af historien ser hovedpersonen som en relativt uerfaren lærer, som famler sig lidt frem, og som i den grad savner kollegialt fællesskab. Og så dannelsesrejse, hvor personen så oplever, hvor personen vokser som underviser. Præcis. Ja.
Så jeg håber, at den kan henvende sig til skolelærere, men altså jeg tror også, at den henvender sig bredt. Og det er vigtigt for mig at nævne, at bogen handler ikke om kritik af nutidens unge som sådan, og det er en historie om uddannelsessystemet, som fungerer på nogle områder og som fejler på mange andre områder, og hvor at unge, som er på kanten af samfundet, kan blive skubbet helt ud, fordi at systemet har ikke flere ressourcer til dem. Så skrid med jer. Ja. Altså det sker i værste fald. Ja, præcis. Hvis vi nu sådan afslutningsvis, selvom vi har jo et længere snak med dig omkring tegneserier uden video den her gang. Nu med video? Hey. Nu med lidt video, ja. Kommer det på YouTube? Det gør det jo. Eller TokTak? TokTak. Ej, TokTak har jeg ikke så meget fidus til selv. Det er måske bare, fordi jeg er for gammel. Nu mod en stas. Ja, forfærdeligt nyt noget. Ja. Men hvis vi sådan skulle kigge på, hvordan tegneserier bruges i undervisningen, både måske med dine erfaringer, eller i hvert fald med din erfaring, måske også med min erfaring omkring det. Hvad er det i din optik, og efter din mening, hvad er det tegneserier kan bringe til en undervisningssituation, som ikke udelukkende handler om dansk undervisning, men kan handle om den bredere undervisning, for eksempel i folkeskolen, gymnasiet osv.? Jamen, jeg tror, at det kan jo meget være empati, at man afkoder de ansigter og de situationer, som man meget hurtigt har mulighed for at have empati med det her materiale. Og det vil jeg jo mene er utrolig vigtigt. Og det er lige meget om man læser om noget fantastisk eller noget hverdagsagtigt, altså så kan man jo se, okay, på tegningerne, jamen så kan jeg jo bedre forstå, hvad føler de, og hvorfor føler de det, og hvad har det med mig at gøre måske. Ja. Og kunne du også forestille dig, at din bog blev brugt i undervisning fremadrettet? Altså, det ville jo være fantastisk, hvis hallo folkeskoler og alle skoler, køb min bog. Og lærerseminarier. Lærerseminarier, hello, køb min bog her, for at bruge den som oplæg til kommende skolelærere til at snakke om. Man kan jo være meget uenig med min subjektive fortælling her. Man kan jo være meget uenig i det og sige, ved du hvad, hr. Simon Petersen, du overdriver, du er så bitter og så kynisk og sur, altså du overdriver helt. Og det vil være fantastisk, hvis der kan være debat om, altså baseret på bogen. Ja, det er jeg helt enig i. Altså selv som sproglærer, det er det, jeg underviser til daglig, dansk som andetsprog. Ja. Der er det netop det her med, at tegneserier giver læseren en lidt anden indgangsvinkel, ligesom du snakkede om før. Du tænker så lidt på empatien, hvor jeg tænker på, at fordi der netop er billedsiden, den her multimodale side i tegneserien, at så kan de med et meget begrænset ordforråd stadigvæk godt følge historien, og dermed udvikle et sprog, og jeg arbejder selv på sådan at finde ud af, jamen, hvordan kan man inddrage det mere i undervisningen. Ja. Ikke som et analyseværktøj eller til analyse, eller til at lære på lærerseminaret for eksempel, men simpelthen for at få dialogproduktion og både læsning og afkodning og skrivning af tekst, og selvfølgelig med det multimodale med billederne ind i det. Jeg tror, en spændende vinkel kunne være det her med, at som forfatter, der har man lov til at skrive sådan, som folk taler i virkeligheden. Ja. Og det er noget, som jeg gerne så mere af, at i stedet for, at man har en karakter, som siger, nu er det mandag morgen, jeg må hellere se at komme i skole. At man i stedet for har en karakter, som siger, om det er bare sådan, altså skole er bare, altså man har, at det er tilladt at skrive sådan, som folk taler i virkeligheden. Ja. Det synes jeg er fascinerende. Det er noget, jeg selv går efter, og jeg vil gerne se mere af det. Ja, og samtidig er det netop det, at du ikke skal læse igennem
2 til 3 siders beskrivelse af, hvordan klasselokalet ser ud, eller omgivelserne ser ud, og så videre med en masse besværlige ord, i mit tilfælde, måske mindre for dig på det niveau, du underviser på. Ja. Så der er potentiale i tegneserier, der er potentiale i skolen for livet. Jeg er selv ret glad for den. Det har været var en rigtig... jeg vil ikke sige... Jo, den ramte mig sgu hårdt som underviser, at der var nogle ting, jeg godt kunne genkende. Det siger folk, og det er jeg jo glad for at høre, at den virker realistisk. Ja, det gør den. Og glæd jer til den næste bog. den næste bog kommer til at handle om Simons teenage-krise. Den kommer til at handle om at være på efterskole. Yes. Så endnu en hårdt rammende, hårdt slående, kritisk analyse af det danske skolesystem. Også et skud nostalgi i armen til alle os, som har været på efterskole. Ja, det har jeg. Og hvordan det bliver også om, hvordan at efterskoler er fascinerende, fordi at de eksisterer stadigvæk som det her frirum, hvor man, hvor unge mennesker eksperimenterer seksuelt, og altså vi ved, at de ryger tjal. Og i resten af det danske samfund, der kan man nogle gange føle, at vi lever i et kæmpestort kontorlandskab med hæve-sænkeborde, og vi skal bare have vores rene skjorte på. Men efterskoler eksisterer stadigvæk som det her hippie-frirum, hvor unge i et år kan få lov til at være sådan, og det er jo fantastisk. Sådan. Det glæder vi os til. Tak for snakken, Simon. Yes. Selv tak.